Hej alle sammen og velkommen til den her video her. I dag så sidder vi inde på ILO PPG, men vi skal bare lige spille lidt herinde, fordi jeg skal snakke om ting. Hvis vi bare lige kunne komme ind her. Forlad køen. Okay. Nu kan vi lige komme ind i den her. Jeg vil snakke om, hvorfor jeg ikke har uploadet. Som I nok kan se, eller ja, jeg tror der er nogen, hvis I har opdaget det. Og undskyld hvis jeg ikke lige PP'er, så godt jeg lige var til sport, så. Men hvad hedder det? Hvis I ikke har set, så har Corelle DK. Jeg tror han har hacket den. Jeg kan ikke huske. Altså, han har hacket YouTube. Han hacker mig. Ja, det var lidt ærgerligt det der. Men han har hacket YouTube-kanalen, og det er selvfølgelig meget sådan ked over. Så jeg bliver nødt til at skrive til Fixi og det hele om at han har hacket den og sådan. Og så fik han taget den tilbage. I kan lige få en historie her om det. Men så får jeg simpelthen den tilbage, og det er sådan super glad for. Og grund til at jeg heller ikke har uploadet, det er en grund til der har været nogle skoleproblemer, og så har der også været noget sådan noget sådan ikke, altså hvad kan man sige, sådan, altså jeg har ikke lige haft den lyst der jeg har plejet, men jeg vil lave om i det hele, i alt, så jeg vil uploade hver anden dag. Og så mit internet, det er heller ikke lige det bedste, fordi at jeg er blevet DDoS'et sådan nogle gange her. Men jeg vil uploade hver anden dag. Jeg vil se, om jeg kan i hvert fald. Og så, lad os lige se. Nej, det er der ikke. Og så vil jeg ellers bare få kanalen så godt op og køre igen. Jeg er selvfølgelig meget ærgerlig over, at den ikke kører, som den gjorde før. Jeg synes, den kørte rigtig godt siden, altså I tog sådan rigtig godt imod mig. Jeg synes, det var rigtig dejligt. Men jeg vil få den til at køre igen, og jeg har skiftet navn til X-Leggy, hvis jeg lige kan skrive her. Og det er også derfor, og jeg har mit skin og det der, jeg skal bare lige have lavet et nyt banner. Så hvis der er en derude, der har, hvis der er en derude er grafiker, så må jeg meget gerne kontakte mig over min mail, den kommer til at stå nede i beskrivelsen. Ellers så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej.